Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille rank for første gang. Sammen med Trille og en ven, Sepp. Også som hedder Sebastian. Okay, sådan en lille goofy Philip. Siger du, jeg er goofy? Ja, det gør jeg faktisk. Er der Der en... er nogen med en shotgun. Jeg har fået en triple på området lige. Fedt. Ej, Nå, det er... jeg fik bare for meget XP, og så nu har jeg ingen. Jeg går bare ind og liker din video bagefter, Philip. Altså den jeg optager nu. Yes, sir. Jeg har lavet en, hvor det er, jeg reagerer på Battle Pass. Så skal jeg gå ind Du og... har også lavet det. Jeg ved ikke, om det er Tristan eller din kanal, hvor I taler om NGP. Den der, hvor... Ja, den der, hvor I sover sammen. Nå ja, det er Trille. Nå, det er mig. Dreng, jeg har det mest overpowered våben. Nej, jeg har lige fundet en diamond. Og den lå bare Fuck, det er træls, du får lidt XP. Hvorfor? Fordi jeg blev smidt ud. Dreng, jeg fandt den her i en chest. Er der overhovedet landet nogen her? Nej, men der er ikke nogen bosser. Nej, bosserne de er væk. Det er lidt mærkeligt. Jeg gad godt at have niches igen og Pia Sepp, Griffin. vil du høre, hvorfor de er smuttet? Hvorfor? Fordi de er trætte af at dø hele tiden. Hilde, kom ind. Men det er pisse irriterende, at Fortnite fanger bare sig. Der Ja, går det, du er kommer fordi, det er på. fordi, de er trætte af, at folk hele tiden kommer og slår dem ihjel. Trille. Kom nu, Trille. Vi kan ramme Trille. No shit! Later net. Jeg vil have en lidt show. I ved godt, at airdrops er kommet tilbage. Ja, det ved Ja. jeg. Ja, jeg elsker det, ikke? Nej, jeg tror, han er lidt ked af det, vi var efter det sammen. Ja! Okay, Sepp han drifter lige lidt. Usikker. Nej, ja, så Er de gode? nej, de er godt. Men jeg tror, for mig er det altid Jeg tror godt. kun han. Jeg er ikke sikker på, de er to. Jeg kan godt lide at rende rundt med to big shields, så jeg bare... Nå, de er der. Jeg kan godt lide at rende rundt med et lyn i hånden. Det synes jeg meget. Ja, jeg render ligesom rundt med et lyn. Og nu gør jeg sådan her. Ej, en død. Sepp, der er en over dig! Og så er der. Godt. Nå, man brugte lige superkræfter. Kom af! Ja, jeg fik Nice. ham. Nej, der er en her, Der er to. Der er to. Ja, der er en nede. Big serious. Der gemmer sig også en lille kylling her. Fordi han er her. Hvorfor er de så... What? Hvor er de der Sepp! puggy... Jeg var lige bange for... Hallo, hvor er de der puggy bears? Hvor er de? Men vi kan da tage vores bounty. Jeg ser en. Hvis der er Skal nogen, lige der er have frisk ham. på at tage en bounty. Gutter, der er jo faktisk en person. Jeg ser en. Jamen, jeg går til Trille. Peter, du er lige noget lidt lykkelig. Okay. Ramt 110. Ja, så går jeg lige over til Philip. Ja. Jeg tror, Men du har ramt ham. Du har ramt ham så over til, du kan du bare gøre selv. Du Nej, gider der er ikke en mere. airdrop. Det var fordi, han kiggede efter airdrop. Oh my god, Philip. Are you serious right now? Philip, kan det være No så hårdt? shit. Gutter, der er nogen, der har reboot over ved mig. Jamen, kan du prøve måske at beame ham i luft? Ja, jeg fik ham. Jeg ved ikke, hvem jeg skal gå over til. Tak for mig, Philip Hansen. Okay. Hvorfor? Ulan, de healer. Nej, det gør de ikke, der. Shit on. Philip, han er lige... Au! Philip dør. Det er det. Jeg går op og puster dem herovre. Rimelig meget. Wow, damn boy. Jeg kan bare over til Trille, hvor jeg tør ikke at dø. Jamen. Hvor mange er de? Antal. Philip, du burde have det, der kaldes farmat. Tak.
Trampolin herovre, Sip. Nej, Trille, kom over til mig. Du er helt derovre. No shit. Jeg skal push manden. Hvor mange er de, Philip? Ja, 2. Shit, on snipet, mand. Jeg Nå, snakker man. i det. Au, for satan da. Kom, jeg kan ikke klare, hvis I begge dør. Nu er jeg dør. Nej, jeg dør. I pusher Trille så meget. Men det er Sip, I have... Jeg har brug for hjælp. Bro, jeg er på vej til Philip Freebo card. Det var No shit, han er one shot. Jeg har også Ja, sagt emote. Kæft, de er ulækre. Blev du lige emotet? Kæft, for sygt. Suck my balls. Det er Tracy Barker, men så i bakke. Tak. Spar væk med dig. Skid i bukserne, jeg er sur. Den Trille, ene var bort. Og jeg fik ham. Jeg hvad vil faktisk vil lidt, det? jeg vil faktisk lidt ønske rocket launch i stedet for ham. Trille, jeg ved ikke, om jeg kan... Jeg vil lige være det, for damage. Jeg tænkte lige, hvad fanden laver du? Jeg var bare Mr. Dør nu, så er du verdens største. Verdens største kartoffel. Så ser så fedt ud, når man bare løber rundt med et lyn. Ja, og jeg kan godt bare lide, at man bare kan finde dem i stedet for at skal bruge så meget tid til at... Ja, bare dræbe bossen. Ja, jeg har faktisk hele tiden været død til bossen. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg I synes, at hvert bossen... fald, Søvs, han... Hvorfor står... Med mig så står der, at den ikke er åben, den der. Vilas! Eller hvorfor joiner... Ej! Drengen, hvorfor joiner alle dem her? Vilas! Ja. Ja. 10 nøje. Jeg svarer for livet. Philipsen, du blev lige lidt disset der. Han ignorerer dig bare, og så bare lige med rundstykker, må vi ikke spille mere. Get a fuck shut on. Der har været lidt fight her. Trille tysk. De bare de healer. Everything's good. Han fucking... Ja, tak for i gang. Altså, med var den her video. Det var ikke en succes. Bye bye. Hold da.